It's like I'm racing on Father Time. Hard to see the vision when you only see dollar signs. Stick to plan A, cause the beef feel like compromise. Thinking shit sweet, this the life they don't advertise. Supposed to use your voice, but when you do, you get ostracized. Fucking love it. Oh, I fucking love it. Land of the free with free speech headquarters. Så velkommen tilbage til en ny video på kanalen. I dag der er det altså en fuld what I eat in a day som triatlet, hvor jeg viser alle mine kalorier, alle mine kulhydrater. Vi har i dag en kæmpe træningsdag, 5 timer og 10 minutter i alt. Vi har 4 timer og 45 minutter først på cyklen, over på home traineren desværre, fordi vejret er kummerligt. Og så en 20 minutters run off bike. Vi ser lige om vi tager løbeturen i forhold til mit knæ og så videre, fordi vi har også long run i morgen. Men hvis jeg føler mig frisk og klar på den, så tager vi også den. Og så bare vise jer alt, hvad jeg spiser i løbet af sådan en dag. Det er, spoiler alert, rigtig mange kalorier. Men det skal der til, fordi jeg også forbrænder rigtig mange kalorier. Og som I kunne se, der har jeg lige preppet alt, hvad jeg skal have med over på cyklen til de 4 timer og 45 minutter. Vi har altså her 3 bottles, 3 flasker. En med Hyrox Electrofuel for MyProtein, en med Impact Hydrate, og den anden er også med Impact Hydrate, som bare er elektrolytter. Og fordi det er på home traineren, så kan jeg godt lide at forkæle lidt mig selv med lidt lækre ting, i stedet for bare gels og en hel masse carb-pulver. Så vi har nogle mini wafers, en hel masse slik, surt slik her og 2 bananer. Så det er alt det, jeg skal med over på cyklen. Det svarer cirka til 60-70 gram carbs i timen. Så vi kommer over på cyklen, og inden sådan en stor træningsdag, som i dag for eksempel, hvor jeg har 4 timer og 45 minutter på cyklen, der får jeg altid en større morgenmad for at kunne holde mig mæt igennem hele træningen. Og jeg prøver at sigte efter omkring 220 gram kulhydrater og cirka 700-800 kalorier. Og i dag der fik jeg altså til morgenmad den kæmpe portion havregrød i så med peanut butter og chokolade og blåbær. Og så var der også noget honning ovenpå. Det var i alt 850 kalorier og 122 gram kulhydrater. Og så lige inden jeg gik over på cyklen, der fik jeg så også lige en banan. Så altså før jeg satte mig over på cyklen, fik jeg så i alt 990 kalorier, 42 gram protein og 142 gram kulhydrater. Så hvordan håndterer jeg min nutrition i forhold til al den udholdenhedstræning, jeg gør, og jeg laver i forhold til min Ironman-træning? Fra starten af december til midten af januar, der prøvede jeg bevidst at tabe mig, fordi at jeg vejede omkring 88 kilo, og jeg er 1,95. Så det var lidt i den høje ende i forhold til, hvor man gerne vil ligge som triatlet. Så målet var faktisk at komme helt ned på omkring 80-81 kilo. Og det gjorde jeg. Jeg tabte det ret hurtigt med vilje, fordi at jeg vil gerne ligge i et underskud så kort tid som muligt, og så komme direkte tilbage på maintenance, altså at vedligeholde min vægt, for ikke at underfuel og ligesom spise for lidt i for lang tid, og også for at undgå det, der hedder REDS. REDS, det står for Relative Energy Deficiency in Sports, på engelsk, meget fint. Men det betyder egentlig bare, at man kronisk spiser for lidt i forhold til, hvor meget kroppen forbrænder. Og det er noget, som sker for rigtig mange triatleter og maratonløbere og folk, der generelt bare dyrker rigtig meget udholdenhedssport. Og hvad der kan ske ved at ikke at spise nok over en lang periode, er, at du kan opleve svækket immunforsvar, hormonforstyrrelser, men vigtigst af alt overbelastninger. Så det er noget, jeg prøver at have rigtig meget styr på i forhold til min kost og i forhold til, hvor mange kalorier jeg indtager om dagen.
at jeg ligesom ligger i ligevægtsindtag eller over ligevægtsindtag. Og for guds skyld bare ikke ligger i underskud. I forhold til at spise sundt og spise clean, så er det noget, jeg prøver at følge. Jeg prøver at spise 3 gode måltider om dagen. Så min morgenmad, min frokost og min aftensmad prøver jeg at spise sundt og clean. Imellem mine træninger og under mine træninger spiser jeg sådan set bare, hvad der giver mening. Det kan være rigtig mange gels. Det kan være rigtig meget af det her carb-pulver, som jeg især indtager rigtig meget af på cyklen især. Og også når jeg svømmer under svømningen. Jeg har det sådan lidt, at jeg prøver at holde det clean og rent forholdsvis, men kroppen har også brug for de kalorier, kroppen har brug for. Men at the end of the day, så er kalorier. Og når man skal have så mange kalorier på en dag, så kan det nogle gange godt være svært at spise dem i kun bananer og dadler. Man bliver nødt til at have noget lidt mere hurtige optagende kalorier og kulhydrater, især under træningen. Så der indtager jeg ligesom, hvad der giver bedst mening for mig. Det er ligesom sådan mit syn, og hvordan jeg håndterer kalorier og kulhydrater og min nutrition. Så det var dagens træning færdig. Så i forhold til hvad jeg indtog på min tur, jeg har lige fundet det hele frem her, så vi kan få nogle ordentlige tal på det. Jeg indtog i alt 1730 kalorier på hele turen. Jeg skiftede så lige en af slikposerne ud med en bolle med smørost, et kyllingespyd og så en vaniljeyoghurt med mysli på, fordi jeg kunne ikke lige indtage mere slik. Så i alt der blev det altså til 1730 kalorier over de 4 timer og 45 minutter, og ca. 330 gram kulhydrater, som svarer til ca. 70 gram i timen, som også var det, jeg sigtede efter. Jeg havde okay ben, kørt med i gennemsnit 190 watt over alle de 4 timer og 45 minutter, som også var planen. Så god træning. Jeg fik ikke lige løbet de 20 minutter efter cyklingen, fordi at da jeg var færdig, der snede det, og det var mørkt næsten allerede, så den sprang vi over og gemmer til i morgen. Men jeg følte egentlig faktisk, at jeg havde kræfterne til at løbe. Vejret og omstændighederne var bare ikke lige til det. Så vi er endelig kommet af cyklen efter en lang tur, og vi skal have lavet noget frokost, eller frokost, klokken er næsten 5:30. Men vi skal have en hel masse kalorier ind nu. Stick to plan A, cause the beef feel like compromise. Thinking shit sweet, this the life they don't advertise. Supposed to use your voice, but when you do, you get ostracized. Fucking love it, oh I fucking love it. Land of the free with free speech. Jeg mener, hvis du ikke laver din æg sådan her, så you're missing out. Det er seriøst den bedste måde at lave sin æg på. Bare klik dem alle sammen ud, ligesom jeg gjorde i en skål. Hæld dem ud på. Kun lad dem køre på den ene side, så er de bare helt løbende inde i midten. Så blev vi færdige med at lave frokost, og vi har det simpelthen her. Så vi har 4 æg, ketchup, 4 stykker toast, smørost, ost ovenpå, jalapenos og 500 gram grøntsager. Så jeg har lige lagt det hele sammen, og i alt i det her måltid er der altså 950 kalorier, 67 gram protein og 82 gram kulhydrater. Så et rigtig godt efter cykelmåltid. Personligt tæller jeg alle mine kalorier og har gjort det længe. Jeg kommer fra en baggrund, hvor jeg trænede meget fitness, bodybuilding. Ikke at jeg var bodybuilder, men trænede som. Så jeg har både cuttet og bulket og alle de her ting, som man gjorde. Og dertil fulgte det bare til kalorier, så det kommer bare helt naturligt til mig at bare fortsætte med at gøre det. Og så er jeg også altid 100% sikker på, at jeg får det, jeg skal på en dag, for at både kunne restituere ordentligt, undgå at blive skadet, og være klar til næste dag med al den energi, som jeg skal bruge, og min krop har brug for. Så jeg gør det, og det kommer bare helt naturligt til mig. Men jeg vil få spist det her, fordi at jeg er hundesulten. Det er det tricket. Du tager dit toast, din gaffel, skraber ligesom
Jeg mener, jeg kunne vildt spise det her hver dag, eller det gør jeg næsten også, så... Så det er nu blevet tid til aftensmad, og vi har lige været på Roll & Eat for at hente mad. Og jeg skal have sådan en kyllingeret her med kyllingekebab, ris, lidt salat, tzatziki, hummus. Og så har jeg lige lidt ovenbagt pomfritter her på siden af, bare lige for at få lidt ekstra. Så jeg får lige vejet alt det her, og så finder vi lige ud af, hvor mange kalorier der er i det hele. Så jeg har lige regnet det hele sammen, og der er cirka 1200-1300 kalorier i hele det her måltid, som er altså kyllingekebab, ris, salat, hummus, tzatziki og lidt ovenkartofler. Så 1300 kalorier, og så ses vi bare, når jeg skal have dessert i aften. Stick to plan A, cause the beef feel like compromise. Thinking shit sweet, this the life they don't advertise. Supposed to use your voice, but when you do, you get ostracized. Fucking love it. Så klokken er nu 21:30, og det er tid, jeg er monster fucking træt efter den der cykeltur. Men det er tid til, at vi skal have noget mere at spise. Det bliver bare noget cheesy yoghurt med nogle chokokugler ting. Og så en banan, vi bare lige skal ud og putte ovenpå. Det bliver cirka 450 kalorier. Og så er vi faktisk nogenlunde op på det, som vi skal bruge for det. Så lad os bare forlade det. Yeah, I'll let you interpret. Yeah. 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 Look, I see niggas. Så det her, det bliver altså desserten, eller aftensnacken for i dag. Så bare cheesy yoghurt, banan og nogle chokokugler. Så det var altså alt, hvad jeg spiser på en hel dag, som en, der er i gang med at træne op til en Ironman. Jeg tænkte, at jeg ville gå igennem hele dagen og lægge det hele sammen, så vi kunne se, hvordan det ser ud i det hele. Under min cykling forbrændte jeg cirka 3100 kalorier. Og hvis man lægger det sammen med det, som min krop forbrænder bare af at holde sig i gang, som er cirka 2600 kalorier, så får vi altså cirka 5700 kalorier. Og i dag har jeg indtaget i alt 5711 kalorier, 780 gram kulhydrater, 280 gram protein og 132 gram fedt. Vi startede morgenen ud med den store havregrød med blåbær, peanut butter og chokolade, som var 993 kalorier. Så var vi over på cyklen, hvor at vi fik 1730 kalorier. Efter cyklen til frokost, der fik vi æg, toast, ost, grøntsager, som var 937 kalorier. Så fik vi til aftensmad den her kyllingeret med kylling og ris og grøntsager og hummus og tzatziki. Og jeg spiste også lige noget af min mors durum. Så det blev i alt 1580 kalorier for aftensmad, så en ordentlig aftensmad. Men det er det, der skal til for at nå alle sine kalorier. Og så har vi lige aftensnacken herom, som er på cirka 390 kalorier. Så det gør altså, at vi kommer op på i alt 5700 kalorier. Og det var altså en hel dag med, hvad jeg spiser på Ironman Prep. Stor dag og masser af mad. Ikke hver dag ser sådan her ud. Nogle dage spiser jeg mindre, når jeg laver mindre træning. Og nogle dage spiser jeg mere. Okay, der er ikke mange dage, jeg spiser mere end det her. Men ja. Så hvis I synes, det har været spændende at følge med i alt det, jeg spiser på en dag, og bare generelt videoen, så husk at smide et like og et follow. Og skriv eventuelt i kommentaren, hvad I gerne vil se i de næste episoder af Ironman Prep. Vi ses. Yeah. Yeah.